Hvordan kan man undgå school shootings i Amerika? Og også selvfølgelig i andre lande? Ja, altså den anden grund, ud over den her våbentilladelse, afskaffelse af våbentilladelse, det kan jo så være, den anden store grund, det er, at udlevering af den enorme, altså udskrivning af de enorme psykiatriske drugs, som der bliver udskrevet. Især antidepressiver. Altså for de fleste af seriemorderne, som står bag ved de uforklarlige masseskyderier, som der har været omtalt i medierne de sidste 20 år, de har faktisk besiddet disse her drugs. Det kan være antidepressiver, som vi så i dag kalder, nu om dagen kalder vi det for lykkepiller. Det kan være noget beroligende midler, som kan være nervepiller. Eller det kan være stimulerende drugs, som vi giver til vores børn og unge. Jamen, så du siger, at medicin er ikke godt for de unge. Altså det medicin, de giver for at helbrede dem imod school shootings. At de ikke skal begå school shootings. Medicin, nu er det jo så meget, nu snakker vi jo lige om det her antidepressive medicin, og det kommer selvfølgelig an på, hvilken sygdom man har, men når det er, at man har, altså disse her medicin, det kan forårsage vold, og det er faktisk også blevet bevist. Når disse mennesker, de får medicin, de har ikke brug for medicin. Mange gange har de ikke brug for medicin, de har brug for, at de skal blive snakket med. For eksempel, i stedet for at sige til patienten om, at jamen, altså, du står til ansvar selv. Du kan kontrollere dine følelser, du kan tage kontrol over dit liv, du kan leve med bedre værdier. I stedet for at sige det, så udleverer de medicin. Så medicin er jo forkert, altså de har brug for, at der bliver snakket med dem. For eksempel, i stedet for at de bliver snakket til, så siger, lad os nu sige en psykiater, eller en læge, eller hvor nu de henvender sig til de her unge, så siger de så til dem, at jamen, du har den der kemiske ubalance i din hjerne. Og vi har jo så det her medicin, som kan gå ind og kurere den her ubalance, du har. Men det er jo så ikke det, de har brug for. Fordi når de får de her ting at vide, så begynder de her mennesker at føle sig hjælpeløse. Og når de får al de her information bombarderet ind i deres hoved, de føler sig jo hjælpeløse. Så går der en hel masse ting rundt i deres hoved, og så bliver de ubevidste om den her. Så en lille samtale er noget af det bedste for dem, der begår school shootings eller begår vold? Ja, fordi først og fremmest er det vigtigt, at man ikke lukker øjnene. Man skal snakke med de her unge. Man skal prøve at vise, det er ikke nok bare at snakke, men også at vise en forståelse for, at jamen, jeg forstår godt, hvad du går igennem. Jeg forstår dig godt, men du kan faktisk godt lære at styre dine følelser. Du kan faktisk have kontrol over dit liv. Vi kan begynde at snakke med dem. Vi skal bruge den gode, gamle, menneskelige forhold, altså bruge det som en metode til at hjælpe folk, og ikke hele tiden udlevere en masse medicin til dem. Fordi det hjælper nok ikke, men det hjælper mest at snakke om tingene.